Farvandet her bag ved mig, det er Lillebælt. Vi står på Hindsgavlhalvøen, det vestligste punkt på Fyn, og kigger over mod Jylland. I netop det her farvand bag ved mig, her var det, at kong Christian den anden, en ulyksalig, kold, forblæst, mørk og våd februarnat i det herrens år 1523, lod sig sejle frem og tilbage hele natten. Hver gang han nåede kysten på den ene eller den anden side, så skiftede han mening, vendte om, beordrede båden, drejede rundt, og så sejlede han tilbage igen. Frem og tilbage mellem Jylland hele den lange nat. Mere end 20 ture frem og tilbage blev det til. Grunden til, at kongen ikke rigtig kunne beslutte sig, det var, at der ventede alvorlige konsekvenser af valget. Hvis han valgte at gå i land på Jylland, så ville han være nødt til at møde den oprørske jyske adel og de jyske bisper, der havde gjort oprør mod kong Christian, og heller ville have hans gemene, kedelige og stangreaktionære onkel Frederik, hertugen af Slesvig og Holsten, som konge. Hvis han derimod gik i land på Fyn, så var det flugt, så var det, at han stak af fra tingene, så var det muligvis et håb om at kunne vende tilbage en anden gang, men i hvert fald flugt her og nu. Og kongen kunne simpelthen ikke tage sig sammen til at træffe en beslutning. I sidste ende, så endte han altså på Fyn. Det blev flugten, men det var tilfældigheder, der afgjorde det. Det var simpelthen, fordi han nåede Fyn, da det blev morgen, og så var der ligesom nødt til at falde en afgørelse. Og det her, det blev en meget skæbnesvanger nat. Ikke kun for kong Christian, men for hele Danmarks historien. Det har nemlig været en skæbnestund. Det har præget Danmarks historien lige siden. Det er det første syndefald, kan man sige. Denne her tvivlrådighed, den har fulgt danskerne hele vejen op gennem Danmarks historien lige siden. I 1523, der smuldrer Kalmarunionen, og vi mister Sverige. I 1658, der mister vi Skåne, Halland og Blekinge. I 1814 taber vi Norge. Og i 1864, der mister vi Slesvig, Holsten og Lauenborg efter slaget ved Dybbøl. Alt sammen som et resultat af den danske selvtvivl, den danske vankelmodighed, vores lallende fuldstændig mangel på at kunne træffe en beslutning. Så den her historie om kongen sejlads, det er en historie, vi alle sammen kender fra den her bog. Johannes V. Jensens Kongens Fald. For nogle år siden, der var et dansk dagblad, der udskrev en konkurrence, hvor læserne skulle stemme om, hvad der var den bedste danske roman nogensinde. Og denne her bog, den vandt altså velfortjent, kan man sige, og i hvert fald massivt. Og selvfølgelig så er den slags afstemning er noget forfærdeligt vås, fordi litteratur er ikke idræt. Man kan ikke sige, at Johannes V. Jensens Kongens Fald er 2/1300 sekund bedre end Tom Christensens Hærværk. Det er selvfølgelig noget vrøvl. Men når det er sagt, så vil jeg gerne tilslutte mig. Jeg synes også, det er en fuldstændig fantastisk roman. Men det er en roman. Det er ikke historieskrivning. Og selvom forfatteren har været meget grundig og været dybt nede og rodet i kilderne, så er det ikke historie, han fortæller. Christian den andens sejlads har aldrig fundet sted. Denne her myte om, at han har ligget og pladret frem og tilbage og ikke kunne beslutte sig, det er baseret på en kilde, som ganske vist er tæt på begivenhederne. Det er en krønike, der er skrevet 16 år senere. Men det er en stærkt tendentiøs krønike. Den er nemlig skrevet af en af Christian den andens arveste kritikere og en af hans efterfølgere og onkel, Frederik den Førstes varmeste støtter. Det er simpelthen et stykke organiseret spin, som skal fortælle den danske befolkning, at Christian den anden var en usikker og psykisk ustabil person, som man ikke kunne have siddende som konge. Det er altså en retfærdiggørelse af kuppet af kroningen af Frederik den Første i stedet for hans nevø Christian den anden, og det har ingenting på sig. Og i øvrigt så den her forestilling om, at det er danskernes vankelmod, der har ødelagt det hele, det er en historie, som også må tilskrives Johannes V. Jensen. Hvis der er noget, der har været skyld i de massive tab af landområder, Danmark har lidt op gennem århundrederne, så er det ikke selvtvivl og vankelmodighed. Nej, så er det om noget nærmest det modsatte. Så er det en massiv selvovervurdering. Og igen, så enkelt er det selvfølgelig ikke. Så i virkeligheden, så har Christian den anden ikke ligget og sejlet frem og tilbage her. Vi ved, at i dagene op til hans flugt mod København, der krydsede han Lillebælt 4 gange. Men det er ikke et udtryk for vankelmodighed, det er et udtryk for beslutsomhed. Og når han vælger at tage til Fyn og vende mod øst, så er det ikke flugt, så er det i virkeligheden et forsøg på at samle tropper til at kunne stå ordentligt imod de jyske oprør. Så det er et dybt urimeligt billede, vi får af Christian den anden i det her. Men det ændrer ikke ved, hverken at det er en fuldstændig fantastisk roman, eller at det er et meget, meget smukt sted, vi står.